mission er alt for farlig. Vi må have noget hjælp. Enig, men fra hvem? Hvad sker der her? Vent! Nej! De opgives for hjemmeskrafter for at redde køretøjerne! Nej, stop! Tak, min ven. Sikke et offer. Vi kan aldrig erstatte jer. Vi skal nok fikse det her. På ære! Tid til at være helte! Abonner for flere videoer og se med på Disney Junior for dine yndlingsserier.